Det er jo fuldstændig fantastisk, at man kan sidde her på det her stykke jord, som i århundreder, længe før vi har kendskab til nogle møller, i århundreder har heddet Møllehøjsmarken. Og det er også fantastisk at tænke på, at grunden til, at vi ved, at den har heddet sådan, er alene, at der sad nogle bureaukrater i København og skrev med gåsefjer og blæk i deres protokoller, og at der rejste hundredvis og er der hundredvis af unge officerer rundt i hele Danmark med kæder og målte hver eneste lille landstykke op og skrev det ned i tykke protokoller. Så man kan sige, at grunden til, at vi ved noget om Bogøs historie i de 800 år, jeg cirka vil tale om, det er de dejlige danske bureaukrater, de datidige djøffer, som er så udskilte. Så tak til datidens djøffer, som stod for regulering, styring, magtudøvelse i det danske rige. Og det gjorde de selvfølgelig i velforstået egen interesse for at krasse så meget udbytte ind fra befolkningen, som de overhovedet kunne, til at dels befæste deres magt, og dels til at selv at leve et behageligt liv. Men det er ganske utroligt, hvad der er bevaret igennem de 800 år. Lige fra kong Valdemars jordbøger omkring 1200, og til det især fantastisk imponerende Christian den 5. matrikel. Christian den 5. matrikel omfattede hele Danmark, og alene for Bogø var resultatet en folioprotokol på over 700 sider, som registrerer alene jorden på Bogø. Det kræver lidt tålmodighed, fordi det jo er en svært læselig skrift, men de fortjenstfulde danske arkivarer har digitaliseret de her jordbøger, sådan så man kan sidde hjemme i sofaen og læse protokollerne. Men det er altså jordbøger, matrikelbøger, skattebøger, regnskaber over, hvor meget brænde hver enkelt husholdning måtte få. På et tidspunkt i 1700-tallet kan man næsten kalde det danske samfund for et eksempel på planøkonomi. Fordi det blev bestemt centralt i København, hvor meget brænde hver enkelt bondegård, hver enkelt husmand, hver enkelt fisker eller sømand på Bogø eller i en landsby på Møn skulle have. Dels hvor meget brænde han skulle have til at holde varmen, og dels hvor meget jultømmer han måtte få. Det var tømmer af en kvalitet, så han kunne bygge huse med det. Og endelig hvor mange stavre og gærsel hed det, som han skulle bruge til at indhegne markerne med. Meget, meget vigtigt. Vi skulle også tale lidt om møllen, når vi sidder her. Og hvad er det så for noget med den mølle? Hvad var det for en mølle, der stod her i det år, som statistikerne taler om, 1838? Hvor ved vi noget om det fra? Bortset fra statistikken? Jo, det ved vi blandt andet fra auktionsprotokoller og brandprotokoller. Inde i Stege sad der på kongelig befaling en branddirektør, som sørgede for brandforsikring. Det var jo fornuftigt med alle de brandfarlige gårde og møller, man havde rundt omkring. Så der var det bestemt på kongelig ordre, at der skulle være en brandforsikring. Og direktøren for Møllenbo Herred, han sad naturligvis i Møllenbo Herreds hovedby Stege.
den fine mand kommer så sejlende til Bogø, naturligvis. Han kommer sejlende til Bogø og bedømmer møllen sammen med et par syns- og skønsmænd, som har forstand på møller, typisk et par lokale håndværkere. Og det medfører så en omhyggelig beskrivelse af den daværende mølle. Den mølle, der stod her i 1838, var ikke den, som vi ser i dag. Den mølle, der stod her i 1838, den brændte en mørk og stormfuld novembernat i 1851. Hvordan så den mølle, der stod her så ud? Det fortæller branddirektøren. Han fortæller, at ja, det er en hollandsk mølle, altså samme type som denne her, men den havde stråtag. Den havde lige så mange lofter, som denne her har, men den havde ud over det også en kælder. Og i kælderen var der et stampeværk, som var forbundet med gangværket i møllen, sådan så gangværket i møllen kunne drive fire hamre nede i kælderen. Hvad i alverden lavede fire store hamre nede i kælderen? Ja, vi får lige den ekstra oplysning, at der var et stort kobberbrygkar dernede også. Så tænker man, aha, der har været ølproduktion. Nej, det har der næppe. Det store kobberbrygkar har formodentlig bare skulle opvarme vand, som man har skulle bruge, når man brugte stampeværket til at behandle den uld, som fårene havde leveret. Så blev hamrene i stampeværket brugt til at valke ulden, og til den proces skulle der også bruges varmt vand. Så et eksempel på, at en brandprotokol, et dødkedeligt dokument, rummer interessante oplysninger om gamle bygningsværker og om, hvad man lavede. Hvordan begyndte det? Hvordan begyndte det egentlig med mølleriet på Bogø? Ja, helt tilbage i historien kommer vi ikke. Måske ligger der et fundament til nogle gamle møller herude på marken. Det er ikke til at vide. Den første, vi har skriftlige vidnesbyrd om, den bliver opført i 1718. Og det er en stubmølle af gammel type. Og denne stubmølle, den bliver interessant nok, og det fortæller noget om hele den sociale organisation i landsbyen. Den stubmølle, den bliver ikke opført, fordi der er en mand, der får en god idé, eller fordi centraladministrationen bestemmer, at nu skal der være en mølle der. Nej, den bliver opført, fordi bylarvet, det er de cirka 29 bønder, der er på øen. Bylarvet sender en højtidelig ansøgning stilet til kongen, om man må have lov til at opføre en mølle. Den går så hele kommandovejen via amtmanden, der boede på Møen på det tidspunkt, til København og bliver behandlet i kancellierne i København. Og så kommer der ellers besked tilbage, at det er så i øvrigt en privat møllebygger, der har tilbudt bønderne at bygge en mølle på Bogø på egen bekostning. Så kommer der besked tilbage fra København nogle måneder senere. Amtmanden skriver igen et højtideligt brev til bønderne og fortæller dem, ja, I må gerne lade denne mølle, som Tobias Ibsen have tilbudet på egen bekostning at lade opføre, den skal I bare bygge og se at komme i gang med at male noget mel i en fart. Så sådan går det. Så betinger kongen sig lige, at godt nok, i og med at han bygger den på egen bekostning, så skal der ikke betales mølleskat af denne mølle, som man ellers skulle af de fleste andre møller, som ikke var opført af privatfolk. Men kongen betinger sig dog, at der lige bliver betalt lidt grundskat af den grund, som jo er kongens. Fordi øen er kongens. Vi er endnu, der er endnu 50 år til øen bliver frikøbt, så det er kongens jord, den bliver bygget på. Så selvfølgelig skal kongen have noget skat hvert år af den jord, den bliver bygget på.
Det betinger han sig i brevet. Men ellers, se at komme i gang med at male noget mel. Og det gør de så. Og det går vældig godt i cirka 60 år. Så efter 60 år, så brænder denne her slupmølle. Det gør møller jo i ny og næ, når de løber løbsk, og træet bliver varmt og så videre. Så er det slut med den, og den daværende ejer må så i gang med at opføre en ny mølle, og det bliver så den, vi har talt om, den stråtægte hollænder. Godt. Ikke et ord mere om den anden mølle. Hurtigt videre til den tredje mølle, som er den, vi sidder ved her. Den tredje mølle, en flot, spundækket hollandsk mølle. Den kom altså til efter den skæbnesvangre novembernat 1851. Næste morgen stod branddirektøren fra Stege for fulde sejl, naturligvis her, og tog skaderne i øjesyn. Alt var ødelagt. Der var intet af værdi tilbage. De fundamentsten, som den gamle mølle var opført på, de var sprængt i stumper og stykker af varmen. Så der var ikke andet at gøre, end at udbetale den fulde erstatningssum, næsten, til mølleren, som på det tidspunkt hed Erik Dan. I løbet af nogle få måneder, længere tager det ikke, i løbet af nogle få måneder, der er der på tomten efter den nedbrændte mølle opført dette stolte bygningsværk. Det er jo en fantastisk bedrift, hatten af for datidens møllebyggere, som på nærmest under et halvt år opfører en ny mølle. Og det var de dygtige møllebyggere fra Stubbekøbing, der stod for det. A.C. Rasmussens jernstøberi. A.C. Rasmussen var startet som møllebygger i virkeligheden, havde bygget møller ud over hele Falster. Og A.C. Rasmussen, han havde en dygtig mestersvend, som hed Johannes Breitenstein. Og han sendte mestersvenden Johannes Breitenstein til Bogø for at stå for opførelsen af den her mølle. Skæbnen er jo fantastisk, fordi cirka 25 år senere, da Breitenstein var blevet en moden mand, så købte han den mølle, som han selv havde bygget. Og så havde Breitenstein den mølle her i 90 år. Den ene generation Breitenstein efter den anden. Jeg har annonceret, at jeg ville sige lidt om livet i den gamle landsby også. Og det, der især interesserer mig, eller har interesseret mig i det sidste halvårs tid, det er dyrkningsmetoderne i de danske landsbyer. Selve dyrkningssystemet, det er det, der har fascineret mig lidt. Og det starter med spørgsmålet om, hvornår bliver de danske landsbyer egentlig nogenlunde stationære? Der lyder svaret, at det sker omkring 11-1200. Før det havde man vandrelandsbyer, som flyttede lidt omkring i landskabet. Men omkring 11-1200 bliver landsbyerne nogenlunde stationære. Så opstår der behov for et retfærdigheds- eller et ligedelingsprincip imellem sådan nogle bønder, der bor i en landsby. Fordi jorden er jo af meget forskellig kvalitet. Noget er tørt, og noget er vådt, og noget er frugtbart, og andet er sand, og noget er ler osv. Så derfor beslutter de få bønder, der starter sådan en landsby, de beslutter at dele det nogenlunde retfærdigt, det vil sige, at de skal alle sammen have en stribe af det gode, og en stribe af det mindre gode, og en stribe af det helt dårlige osv. Der udvikler sig et system med smalle striber, som også er rationelle, fordi man bruger hjulplov, og hjulploven er ikke sådan at vende, så der har man brug for lange, smalle striber. Det her system med de smalle stykker, det går meget godt, og det er retfærdigt og rationelt i starten. Men som med mange menneskelige aktiviteter, der ender det i det rene kaos. Jo flere bønder der bliver, og jo flere brokkehoveder der er mellem bønderne,
og jo større behov for retfærdighed nogen føler, jo mere bliver det opdelt og uddelt og fordelt imellem dem, sådan så det i de helt groteske tilfælde ender med, at en enkelt bonde har 100 smalle stykker fordelt over hele landsbyen, som han skal dyrke. Så kan man lige pludselig rekonstruere et billede af totalt trafikkaos på båden, bestående i, at bonden fra en af de sydlige gårde her, Kathøj for eksempel, han havde en smal jordstribe oppe i præstegårdsmarken. Han skulle altså gå på det nærmeste 1,5-2 kilometer med en hjulplov den vej op for at dyrke den smalleste. Først for at pløje den, og så for at høste og så videre på den jord. Og undervejs derop er han selvfølgelig stødt på en anden bonde fra en af de mellemliggende gårde, som var på vej på tværs, på syd, ude vestpå eller ude østpå, eller sådan noget, for at dyrke en anden smal stribe. Og man skal, altså 30, 40, 50 bønder og deres kale på kryds og tværs i høsttiden, for at komme rundt til de her forskellige smalle jordstykker. Det er klart, det kan man sige sig selv, at det er et system, der er gået i frø, og der må gøres noget ved det. I og med, at det var et kompliceret system, så tager det selvfølgelig tid at få det ændret, men det går alligevel efter omstændighederne imponerende hurtigt, vil jeg sige. Fra at have det her kludetæppe af småstykker, så nogle få af gårdene bliver liggende inde i landsbyen, langt de fleste flytter ud på markerne, bliver nyopført. Det betyder jo, at for fremtiden kan bønderne selv bestemme sædskiftet på deres jord, og hvordan de vil dyrke den. Og her på Bodø er der jo ikke noget problem, fordi bønderne er allerede selvejere. Valeri Lihachov på Bodø. Og den første sang er naturligvis en møllerelevant sang, fordi den handler om Don Quixote. Don Quixote, la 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 la
meget populære russisk remance, Den lange vej. Og den lange vej kan være lang i Rusland. Oh!
nummer, ekstra nummer, ekstra nummer. Hopefully.